Det var mig og William, der startede med GLØD tilbage, sådan, det er snart et år siden, tror jeg, at vi fik ideen til det eller sådan. Men vi startede med det, fordi at, sådan, vi så, at alle begyndte alt det der med at lave sin egen musik hjemme i et lille hjemmestudie med en dårlig mikrofon. Og så tænkte vi, det skal vi da være med på. Så begyndte vi at lave noget musik, og det var lidt sådan, det startede, tror jeg. Hvad har du at sige til det? Altså, vi var sådan, vi gik på efterskole sammen. Alle fire, og så William, han var Karls gamle ven. Og vi har alle sammen altid spillet musik. Og så startede med, at det var Karl og Williams projekt, og at de lavede noget musik sammen og sådan. Og så kom vi egentlig bare med som, som band. Eller nu som, vi jo så, som live musikagtig. Nu er vi jo så lidt mere et band, altså alle sammen, i stedet for en duo, som vi måske godt kunne udgive os for at være på billederne og sådan noget. Men vi er alle sammen med på at lave sangene, og det nye vi kommer til at lave, og vi kommer også til at fremstå som et band, når vi laver sådan nogle her ting, som vi laver lige nu. Mm. Men altså, det startede bare i bund og grund med, at vi havde en lyst til at lave noget musik, ikke? Altså, bare ud og spille nogle koncerter og sådan noget, og så gik det bare godt, på en måde, folk kunne lide det. Ja, vildt fedt. Altså, det har været en, en lang proces. Mm. Altså, jeg ved ikke, altså, GLØD er jo sådan relativt nyt, ikke? Men jeg startede med at lave musik for et par år før GLØD, sammen med mit andet band. Der startede vi sådan der, der er ingen af os, der rigtig har lavet musik før, og vi satte os bare ned og sagde, hey, vi laver et band-agtigt. Og så startede det med at være ret dårligt, eller sådan, det skulle lige i gang, ikke? Og så lavede vi bare en masse forskellige numre. Og til sidst fandt sådan vores lyd. Og det var sådan, jeg lærte at lave musik, og nu er det så med GLØD i stedet for. Eller ikke i stedet for, men også, ikke? Ej, men vi startede ud i hvert fald sådan numrene, sådan helt opbygning og sådan noget. Det er blevet meget mere sådan avanceret nu, end det var, da vi startede. Hvor mig og William lavede, altså jeg kan huske, hvordan vi lavede vores første sang. Vi gik ind, og så søgte vi sådan noget jazz akkord eller sådan noget, tror jeg. Og så fandt vi bare en eller anden rundgang, og så spillede vi det, og så lagde vi nogle trommer på, og så havde vi ligesom en sang, og det var vores første sang. Ikke for at sådan sige, at det var dårligere, men det var bare noget andet, end det vi laver nu. Og nu dykker vi lidt mere ned i det, sådan, og det går også lidt sådan, for lang tid, men man laver nummer, der tænker, men det er i hvert fald blevet meget mere sådan finpudset, hvis man kan sige det sådan. Det er ret vildt, hvor meget man udvikler sig, ikke? Mm-hmm. Sådan der, så har man lavet tre numre, og jeg synes, man allerede ens første nummer er dårligt, nærmest, ikke? Eller måske ikke vel, men... Ej, jeg står 100% inden for det, men det er ikke... Ja, helt sikkert. Men man kommer meget hurtigt andet sted hen. Ja. Jeg gør bare et eller andet, sådan, fordi at min krop har lyst til at gøre det ret tit, så... Altså... Det er ikke sådan, fordi jeg tænker sådan, nu skal jeg tage højre fod til venstre, eller et eller andet dance move, eller sådan noget. Det er rent freak out, tror jeg. Altså, falde lidt rundt og sådan noget på scenen. Det er også, jeg tror, en af de videoer, jeg valgte, det var, fordi tilbage i, der er, når jeg har været 12 år gammel, tror jeg, stiftede jeg bekendtskab til, Ian Curtis, forsangeren fra Joy Divisions dans, da jeg skulle lave sådan en kortfilm, hvor jeg spillede en dreng med Aspergers diagnose. Og så var jeg lidt sådan, okay, hvad folk laver han i starten? Og så var det lidt sådan, han er sgu lidt mærkelig. Og så tror jeg bare, at det har ligget sådan i min undervisning, når jeg begyndte, at vi skulle spille live. Fordi at jeg havde prøvet at danse mærkeligt og sådan noget. Og så lige pludselig, så følte jeg måske det, som jeg tror, at han føler live. Jeg har taget den video fra tilbage fra 70'erne, hvor han spiller... Jeg kan ikke huske, hvilken sang de spiller. Et eller andet. Ja, det kan jeg ikke huske. Han danser i hvert fald sjovt. Mm. Ikke fordi han danser på samme måde, men det er bare indlevelsen. Og
Og når vi laver musik, så er det sådan... tit, fordi William skriver teksterne, det er faktisk ikke mig. Men tit så siger jeg til ham, skriv lige en tekst om det der, eller det der, så har det lidt noget, jeg kan relatere til, og så... det kan jo handle om et breakup eller noget andet, men det handler tit om noget med nogle damer eller et eller andet. Og alt muligt andet, undskyld. Det handler jo også om et andet univers og sådan det må han tale om senere. Anyways, det gælder bare om at leve sig ind, og så ikke være bange for at lige lave en sådan impuls, reaktion, hen. Et eller andet. Bare sådan gør, hvad du sådan føler for. Det giver dem det sådan en lille lyd, sådan... Eller sådan noget. Et eller andet, bare altså... Bare ud med det, og så lyder det måske godt, eller så lyder det lortet dårligt. Altså sådan... Og så griner vi tit af det. Og så er det bare det. Det er også det, sådan musikken er, ikke? Altså nu snakker du live, men... Jeg husker, da du indspillede vokalen til No One Understands. Og på efterskolen. Og det var sådan nærmest one take, ikke? Jo, sådan noget helt random. Altså, det er sådan... Jeg planer jo ikke sådan... Og så endte det ud i, at... Noget af det bare var sådan noget... Fuck dig, eller sådan noget. Råbte på tidspunkt på et af tekstene, tror jeg. Altså, det tog jeg så ikke. Men det var sådan noget... Fuck din far, eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde. Det var bare, fordi det var det, der kom ud, altså. Og jeg ved... altså, jeg kan ikke helt... Det er sådan... Det er sådan en indlevelse af for mig i hvert fald, fordi jeg kan ikke styre det, og det ender måske nogle gange noget dumt. Jeg kan huske på Lydfest, her hvor vi spillede i august. Så til sidst, i allersidste nummer, så gik jeg sådan rimelig meget amok. Og jeg tror bare, jeg kom til at stå og råbe sådan rigtig mange onde ting af Erik ind i sådan mikrofonen. Men der er ikke nogen, der kunne høre det, fordi at musikken var virkelig sådan høj. Erik spiller solo til sidsten virkelig højt. Og så råbte jeg bare sådan noget, og det var ikke fordi Erik, sådan, jeg havde ikke noget mod der, jeg var bare sådan, fuck dig, Erik, fordi du stod foran mig, og det var bare sådan, jeg havde bare lyst til at sige det, og det ved jeg ikke helt hvorfor, men det var meget sjovt, og der er ikke nogen, der hørte det, så det var meget glad for, fordi BFC så var lidt sådan, fuck. Ja, men, det er altså, lidt sådan... Din indlevelse er også fucking god, du ligner jo sådan en gris eller sådan noget, du spiller trommer, altså ikke, du ligner, altså, ej, du ser... Man kan jo se, sådan, hvor meget du ved det, når du spiller, ikke? Altså, og det er det, jeg synes er fucking fedt. Men altså, sådan, det træder meget mere karakter live, end det gør på indspilningen. Indspillinger, det er lidt mere, hvor vi bare tager nogle øl, og så laver vi noget musik, eller sådan. Det er ikke så meget. Ja, men jeg synes, det er også godt, man kan høre i vores musik, at det er ret sådan impulsstyret på en eller anden måde, ikke? Mm. Altså, det er sådan, især det vokal, det er sådan lidt spontant på en måde. Mm. Og sådan underlige lyde og skrig og sådan noget. Måske er musik bare bedst nogle gange, hvis man ikke tænker sådan vildt meget over det nogle gange. Men altså, jeg ved godt, jeg sagde før, at vi går meget mere nøje ned i vores nye sange og sådan, prøver at finpudse over mere. Men nogle gange skal der også være plads til, at man gør noget, uden at man ligesom tænker... nærmere over det, så ja. Yeah. Det er også nogle af de bedste numre, som bare er blevet lavet vildt hurtigt. Ikke? Altså, man kan hurtigt gå død i et nummer, hvis man bare sidder med det i sådan 2 måneder, og bliver ved med at finpuste. Og så til sidst, så... Ja, og så til sidst lyder det bare lort. Ja, man hørte det så meget. Det var det, der skete med det der We Could Feel The Heat, når vi lavede det her. Jeg tror, vi havde lavet over sådan 5 måneder og sådan noget, og til sidst var det bare sådan... Fuck, hvor jeg hader det nummer. Ja. Og vi laver hele tiden sjov med det, fordi vi bare sådan... Det er så irriterende nogle gange at høre på. Mm.